Velkommen til Get Multibrands Fashion til hele familien. Vi har lavet en serie videoer, som vil tage dig igennem alle faser af at handle på Get Multibrands. Den første video, vi har lavet, vil vise dig, hvordan du opretter dig i vores system som kunde, så du kan nyde godt af vores kundebonussystem. Vi starter med at gå op i opret. Er man blevet anvist sitet af en ven eller en veninde, så skriver man deres e-mailadresse heroppe i feltet anbefalet af. Den går direkte ind i vores system og ser, om det er en e-mailadresse, som er genkendt i systemet, så man er sikker på, at man har tastet korrekt. Herefter skriver man sit fornavn, efternavn, adresse, ens postnummer, by, et telefonnummer, ens egen e-mailadresse, og vi gentager e-mailadressen. Herefter et selvvalgt kodeord. Og så har vi en sikkerhedskode, som man skal taste ind. Dette er for at undgå bot-oprettelser, som også er på jeres sikkerhed, for at være sikker på, at det er en person, der sidder og opretter en konti. Herefter sætter vi flueben. Jeg bekræfter at have læst vores handelsbetingelser. Betingelserne kan du altid få fremvist ved at klikke på handelsbetingelser. Og her fremkommer et vindue, hvor der står alle vores handelsbetingelser. Herefter bekræfter vi, at vi er fyldt 18 år, da man skal være 18 år for at handle på Get Multibrands. Alle informationer, som transmitteres via vores server, håndteres efter lovens strenge krav og håndteres på meget stærkt krypterede SSL-linjer. Vi klikker herefter opret. Det der så sker, det er, at der bliver sendt en mail afsted til den e-mailadresse, man har oprettet sig med et aktiveringslink. Og dette er igen for jeres sikkerhed for at undgå oprettelser, som ikke er relevante. Nu er du så oprettet i systemet og kan efter bekræftelse af denne mail nyde godt af vores unikke kundebonussystem, som du selvfølgelig kan finde mere omtalt her i bunden af sitet ved at klikke på kundebonussystem. Alt i alt ønsker vi jer en rigtig god fornøjelse med at handle på Get Multibrands Fashion til hele familien.